til at have make-up på. Du er i gang. Jeg er lige i gang, så... Og du skal sidde stille med dine øjne, så prikker dine øjne. Lige nu, der er min søster i gang med at lægge mascara på mig, tror jeg nok, det hedder. Ja. Hvad har du ellers tænkt dig at lægge på, Simone? Øjenskygge og kindebryn og lipgloss. Okay. Det glæder vi os til at se. Han har allerede fået hederdel på. Det er da bare verdens grimmeste dame, det der. Altså ham, der bliver sminket. Men der fik man en lille hilsen der. Vi ses. Jeg kan huske, hvilken by jeg Velkommen til endnu et... Goddag, og velkommen til endnu et specielt... Velkommen til endnu et afsnit af vores lille serie, Specielle Danskere. Vi er i dag taget til Kolding, hvor vi skal møde Danmarks største scorekaj. Vi har fået en aftale med ham, så jeg skal ind og møde ham. Okay. Det hvide, der verden kommer det af. Er det Alexanders hår, eller hvad? Ja, det er voksne. Filmer du mig? Føj. Filmer du? Var det egentlig dit voks? Jo, det var mit voks. Det er det, der stinker af mælk. Eller var det vingummi? Smeltet vingummi. Vi står nu ved Johnny Latex bolig, og han skulle gerne være her et eller andet sted. Johnny? Johnny? Alex, hvad sker der? Vi står nu ved Johnny Latex bolig, og lad os prøve at gå ind og møde ham. Ja. Vi står ved Johnny Latex hus, og lad os prøve at gå ind og møde ham. Johnny? Ja! Vi står ved Johnny Latex bolig, og lad os prøve at se, om vi kan få fat i ham. Vi prøver lige en gang til, bare han tændt. Vi står... forfra. Vi står ved Johnny Latex bolig, så lad os prøve at få fat i ham. Johnny? Så lad os komme afsted. Ja, lad os komme afsted. Tak. Du ligner ham der fra Static X. Okay. Ja, jeg siger nu, Kevin. Hvad bag? Hør her, det gør pisse ondt. Vil du prøve det? Vil du prøve det? Så hold kæft. Og jeg har prøvet det mange gange. Det gør ja, det er noget af det værste, man vil have. I gang. Så meget Du vil... om igen. Ja, nu vil... Johnny Latex. Ja, nu vil Johnny Latex vise os, hvordan man scorer. Ja. Ja, men det kan vi godt. Prøv at se dem derovre. Der, ikke? Dem kan jeg godt score. Det. Ja, hende der, hun ser sød ud. Ja. Så det var forkert, fordi jeg vidste hånden. Men tror du virkelig, du kan score hende? Ja, helt klart. Ja, så er det ingenting. Stop. Ja, hende der. Hende der er i hvert fald score. Hende der kommer. Og det er du helt sikker på? Helt sikker, mand. Hun er en af de nemme. Jeg har prøvet det før. Okay, så hun ser godt ud, gør hun ikke det? Jo, hun er faktisk ret lækker. Ja. Det er hun. Jeg går hen og prøver nu. Okay, den er ret. Der virker det. Jeg ved det. Ved det virker. Okay, det virker alt for falsk, det der. Kom, vi er nødt til at gå og se, om der er sket noget. Kom. Prøv lige at høre her. Du er overhovedet ikke nogen scorekaj.